Jeg hedder Søren Lausen, og jeg har arbejdet 20 år i IT-branchen, og så har jeg været professor i 30 år. Ja, i dag er jeg professor ved IT-universitetet, og det har jeg været med til at grundlægge det i sin tid for over 10 år siden. Hvad synes du, de tre vigtigste ting er i forhold til at vælge en IT-leverandør? Mine hovedpointer det var, at man skal vælge den leverandør, der har et system, der giver en den bedste forretningsmæssige gevinst. Og det sker ikke i dag. Der bruger juristerne en hel masse andre måder at vælge leverandører på, som slet ikke afspejler forretningsmæssig gevinst og kun gør processen vanskeligere. Og et budskab, vælg efter den forretningsmæssige værdi. Et andet budskab, det er, at den traditionelle måde at skrive krav på, er ikke egnet. Den giver leverandøren for lidt frihed. Den skjuler de vigtige problemer, som kunden gerne vil have løst. De optræder slet ikke i kravene. Så derfor skal man skrive kravene på en anden måde. Og så vise eksempler på, hvordan man skulle skrive dem i stedet for. Et af de store problemer i IT-projekter i dag, det er silotankegangen. Man har en hel masse eksperter, som sidder i hver deres lille silo, og når man skal stille krav til et nyt system, så kommer eksperterne på et eller andet område op med det allerbedste, de kan kræve. Juristerne de kommer op med den ideelle kontrakt, som omfatter alle mulige ting, og forretningsfolkene kommer op med det ideelle, og sikkerhedsfolkene med det, og usability-folkene med ideelle krav. Og på den måde bliver projektet enormt stort, og disse forskellige siloer forstår slet ikke hinanden, så man får noget ud af det, der ikke hænger sammen, og vægten kommer ikke til at ligge på det rigtige sted. Så hvad vil du foreslå, man gør i stedet for? Det kan jeg sige ret præcist. Man skal lade sådan et udbud køre af en lille gruppe. Det jeg kalder et triumvirat fra den gamle romertid, hvor man havde tre ledere, og de styrede hele Rom, og de havde forskellige kvaliteter. Så man skal have en lille gruppe, triumvirat eller måske fem personer, ikke flere. Og vi skal prøve at tilgodese så mange fagligheder som muligt ved hjælp af dem der. Vi skal dog holde IT-arkitekterne lidt nede, for de er som regel ikke der, de kritiske ligger. Men forretningsfolk og forståelse af forskellige arbejdsfunktioner og sådan noget. Og så skal den lille gruppe til sammen sørge for at skrive kravspecifikationen. De må godt have en konsulent til at hjælpe sig, og de skal selvfølgelig ud i marken og snakke med folk, hvad deres behov er. Men man skal ikke forsøge at uddelegere det, så nogle brugere de skriver deres krav, og en anden gruppe brugere skriver deres egne krav, og IT-arkitekterne skriver deres. Centraliser det i en lille gruppe, så er der en chance for, at det bliver godt. Det bedste råd, jeg kan give, det er det, som flere andre også gav. Lad være med at specificere en hel masse detaljerede krav om, hvad det er, man vil have, hvad systemet skal kunne, men sørg for at træde skridt tilbage og sige, hvad det egentlig vil opnå. Og så sørg for at beskrive de behov, man egentlig skal have dækket, i stedet for at skrive, hvad det er for en løsning, man vil have. Og det var der faktisk flere indlægsholderne i dag, der nævnede med forskellige ord, var de stor udstrækning det, de sagde.